Morten, vi snakker med Mick Schubert fra Krydse Fyn. I lige mødt Ringsted og tabt med 4, mener jeg det var. Hvad vil du sige til den kamp, vi lige har at spille? Jamen, vi formår ikke at få løst deres forsvar, som vi render og træner på hele ugen. Og vi handler efter konstant, fordi vi får nogle meget dumme udvisninger i løbet af kampen, som gør, at når vi lige er kommet op, så kommer vi bagud igen. Og så er det svært at spille i sådan en kulisse, som vi har forstemt på en her i Ringsted. Ja, og hvordan ser du frem til de kommende kampe? Jo, men det bliver selvfølgelig nogle svære kampe, vi har. Vi har tre rigtig, rigtig svære kampe tilbage. Men selvfølgelig, vi kan stadig selv afgøre, om vi kommer i top 4, og det går vi selvfølgelig efter. Ja, og ja, næste kamp, det er mod GOG. Hvordan ser du helt præcis frem til den kamp? Det må jo være et lille lokalopgør dernede i hvert fald. Jo, men det er et kæmpe lokalopgør. Det bliver en fornøjelse, at jeg skal spille, og de, så vidt jeg har forstået, melder de næsten ud. Så det bliver fedt at skal spille mod dem. Men selvfølgelig igen, vi skal bruge 2 point, og det går vi benhårdt efter. Yep. Ja, det er jo simpelthen godt.